max. Det var altså det her. Det er så her. Det skal noget det gode, det her. Tag på, skal vi prøve det? Hold da kæft, det skulle noget det gode, det her, hva'? Skal du bare huske at betale, ikke også? Ja, også selvfølgelig. Så lige rykker her. Så vi kommer til dig nu. Skal vi igennem noget andet, eller skal vi bare fyre det af? Du skal have det, jo. Kæft, det er en narkokat, du. Vil du også have noget, Kat? For satan. Hvad er det nu? Det skulle da være mange, du. Skal du selv noget? Ja. Jeg skulle bare ikke sidde her hele dagen, med. Jeg kan forstå. Jeg skulle da hellere til at få min røv hjem med, du. Vi ses. Vi ses. Og husk nu at betale, ikke også? Jo, selvfølgelig. Det er ikke noget lort, kat. Nej. Det kan være. Hvad? Nej. Det er din kat, ikke også? Ja, den har nok ikke gjort dig noget, kan jeg også sige. Nej, jeg kan ikke lide katte. Det ved du også godt. Smæk døren efter dig, når du går. Nu siger jeg det igen. Husk at betale for helvede. Jo. Ikke også? Vi kigger på det. Jeg kommer til at se dig på dage. Hej. Det er fra Ulf. Hallo? Ja, hej. Jeg troede, vi havde en aftale. Du skylder mig penge. Hvad fanden skylder der penge? Det har vi sgu da ikke aftalt. Det kan du simpelthen ikke bevise, det der. Jeg synes sgu da, vi havde en rimelig klar aftale, da vi sad i sofaen og snakkede om det. Fuck, men det er sgu misforstået. Jamen, jeg kan umuligt nå at skaffe de penge. Jeg skal minimum have nogle timer for at kunne skaffe de penge. Det ved du også godt selv. Men det er altså vigtigt at få de der penge der. Du skal helst skaffe dem inden 3 timer. Jamen, det er en aftale. Vi ses og starter om 3 timer. Ja, 3 timer er det en aftale, godt. Husk nu at møde op den her gang. Ja, vi ses. Har du ingen penge?